Jeg tager ikke billeder, jeg filmer. Hey, snart turtel du er. Alexander, har du ikke en kommentar? Bare roligt at publicere den, ikke? Uden at du siger ja. Det gør du bare lidt lige nu. Nå, okay, Anders, er det okay? Ja, hvad? Ja, publicere den. Hvad mener du? Lægger den ud på YouTube. Ja, det gør du bare. Okay. Det er små kærester. Fra Smødedal Efterskole. Alexander hus 3, værelse 5. Og Anders hus 2, værelse 3. Det er så godt. Værelse 2, så. Det er så der Oliver, hvor jeg har sagt det der. Det siger vi ikke til nogen. Heller ikke ja, okay, I holder bare kæft. Nå, ja. Knip, knip, ræk, ror. Snif, snif. Jeg kan godt drikke, men det andet til... Ikke med Alexander. Godt sagt, jeg er ikke hvorfor skal I drille mig det samme? Gille. Som giver lige om lidt.